På den kreative platform, der har vi noget, der hedder 3D-didaktikken. 3D-didaktikken den bliver anvendt til at træne en bestemt tænkning eller adfærd eller kommunikationsform, som man skal bruge lige efterfølgende i processen. I 3D-didaktikken, der kommer man altså igennem en slags prototype, igennem en træning, der gør, at man øver lige det, man skal bagefter 3D-didaktikken. Nu vil vi vise, hvordan at 3D-didaktikken hænger sammen med den proces, der kører samtidig med i en lille eksempel i en video her. Og det skal siges, at det problem, som der arbejdes med i den proces, der køres, det er, at vi forestiller os, at vi arbejder for Føtex, og vi er i gang med at forbedre deres oplevelse for kunderne. Så de første 2 minutter i Føtex, hvordan skal kunden opleve dem? Jeg vil gerne have, at I rejser op. Og vi arbejder på det her problem med, hvordan de første 2 minutter, kunden kommer ind i Føtex, skal se ud. Hvad skal der ske, når man kommer ind i Føtex? Men inden der vil jeg gerne lige, at I træner en lille øvelse af, hvordan vi kan bruge et bestemt kort. Så jeg vil gerne, at I finder sammen 2 og 2 med en, der har samme farve bukser på som jeg selv. Ja. Er der nogen, der ikke har en makker? Så ræk hånden op. Så må du gerne være min makker. Godt. I får nu et par kort her, og I skal helst ikke kigge kortene. Hvis I kommer til at se kortene, så bare byt dem med omkring, så I har et kort, der I ikke har set. Vi skal nu til at udvikle en frisørsalon, fremtidens frisørsalon. Og det gør vi ved hjælp af de her kort. På de her kort, der er nogle navne på nogle personer eller fagligheder, og vi skal prøve at sætte os ind i deres tankegang. Hvordan vil den person løse det problem, hvis han eller hun var ansat til at lave den her fremtidens frisørsalon? Okay. Ja. Er du klar? Ja. Så vi skiftes til at vende kort, og vi samarbejder om at udvikle den her frisørsalon. Ja. Gøjleren. Gøjleren, hvordan han vil lave det? Ja. Han vil lave, faktisk noget af det, der er kedeligt på en frisørsalon, det er, at man skal høre på den der frisør hele tiden. Og man skal altid finde på et eller andet at snakke med dem om, eller så sidder man bare og kigger ud i luften. Så man kunne lave sådan, at der er noget gøjl foran. Måske et fjernsyn. Man kunne se fjernsyn. Eller man kunne se sport. Forskellige typer underholdning. Ja. Du har sådan, ligesom i et fitnesscenter, når du løber på et løbebånd, så er det et fjernsyn, så kan det også være det, når du bliver friseret. Fordi dem, der sidder og venter på at komme til, de keder sig også. Ja. Så det kunne godt være en performance for alle der derinde. Både den, der bliver klippet, og den, der bliver klippet, og så dem, der venter. Ja. Har du et kort? Jeg har et kort. Clint Eastwood. Clint Eastwood? Ja, hvordan? Kan vi vide, hvordan han vil gøre det? Han vil i hvert fald sikre sig, at kunden overhovedet ikke er i tvivl om, hvad frisyre han eller hun skal have. Du er ikke et sekund i tvivl om, at det er frisøren. Han er skudsikker. Ja. Han er helt skudsikker på, hvordan... Vælger for dig, hvordan det skal være. Giver dig mod til at skifte frisyre, hvis det er det, der skal til. Ja, han vil give sådan lidt træning af adfærd, sådan, man skal være hård. Og så laver man valget. Ja. Og så er man bestemt i det valg, man har lavet. Og når man går ud, så er man glad, fordi man faktisk har fået den der mentale træning inden. Så man bliver aldrig fortryder en klipning. Det er smart. Ja, vi stopper. Det vil sige, den øvelse, vi laver nu, den handler ikke om det Føtex-problem. Det skal I gemme til lidt senere, hvor vi skal tilbage og arbejde på det. Så I er også i gang med at udvikle fremtidens frisørsalon ved hjælp af de her kort. Den laveste af jer starter med at vende sit kort, og I er sammen om at udvikle fremtidens frisørsalon. I skiftes. Værsgo. Okay, det er vist mig. Snedronning. Snedronningen, hun vil lave det til sådan et sådan eventyrlandskab, ja. Hvor man kommer ind. Selvfølgelig med sådan et meget koldt snetema, hvor man kommer ind og føler sig sådan lige lidt. Og så med det samme, man kommer over i frisørstolen og nærmer sig frisøren, så bliver det sådan behageligt, meget varme farver. Så man sætter sig ned, så får man så næsten sådan en helt wellness-følelse, når man kommer i stolen. Ja, det er en god idé. Ja. Jeg tænker også lidt, fordi man er sådan lidt bange for snedrongen også. Ja, det er farligt. Så jeg tænker jo, at man kan også have sådan så, at hvordan ens frisyr vil være på en virkelig dårlig hårdag. Det er måske mere vigtigt, end hvordan den kan være på en god hårdag. Så man ligesom kan stimulere, hvordan det vil være. Ja. Det synes jeg også kunne være ret spændende. Ja, men det kan vi sagtens kombinere. Det kan vi. Man sådan lidt bange, og så kommer ind i det gode der. En buschauffør. En buschauffør, ja. Hvad vil han gøre? Jamen, han vil nok gøre sådan, så at man lavede den her frisør, sådan, så man virkelig kunne simpelthen få aldersbestemte, så man kunne vælge helt præcis frisyrer. Ja, tak skal I have. I har nu fået lov til at lave den her øvelse i 2-3 minutter, og derfor har I trænet brugen af de her kort ved at lave en frisørsalon. Nu vil jeg gerne, at vi går tilbage til den problemstilling, vi har, der handler om, som vi har her, der handler om de første 2 minutter, man kommer ind i Føtex, brugernes oplevelse. Så jeg vil gerne have, at I sætter jer ned, tager jeres gule sedler og tusch,
og så får I sådan en stak med personkort her. Så vender I et kort ad gangen, og når I så vender et kort, så skal I tænke på det her problem, så vi får løst det her problem. Okay? Værsgo. Tandlægen. Ja. Tandlægen. Det er jo sådan noget med, at der kommer man først ind og sidder og venter i sådan en meget klinisk rum, kan man sige. Ja. Kan vi gøre det, at vi ligesom sidder og forbereder os på at komme i Føtex? Ja, det kan man. Og under den her forberedelse, der kan man jo selvfølgelig, man kan jo egentlig, i stedet for at bruge for meget tid inde i Føtex, så kunne man sådan allerede, når i de her første par minutter, der kunne man næsten allerede have afleveret sådan en forhåndsindkøbsseddel, som blev gjort klar til en, så det hele var lined op. Og så kunne man selvfølgelig blive lidt ekstra inspireret inde i selve Føtex. Men så man allerede på meget kort tid kunne sådan udlevere, hvad man, det man er vant til at købe. Så har et venterum, som ud fra, hvad du har planlagt at købe, måske kommer med flere forslag. Forbered, og så når du kommer Føtex, så kan du købe de der ekstra, du lige bliver fristet til. Ja. Fristelse. Ja. Har vi flere med tandlægen? Jeg synes, vi prøver den næste. Vi tager den næste. Bedemanden. Hvad vil bedemanden gøre? Bedemanden, han har sådan meget med, at alt skal være tilpasset.